Morgen, Claus. Godmorgen. Nå, de er nok tidligt på færre. Ja, lige måde. Morgen, Jumbo. Godmorgen, min søster. Nej, der Jørgen snorker vel en uge. Jeg vågner. Jamen, så møller jeg op. Vil du have en kop kaffe? Ja, tusind tak. Det vil da være festligt. Hvad du? Jeg vil have kaffe. Og hvorfor ser jeg så sur ud? Der låner os 2.000 kroner. Hvad vil I med dem? Jo, forstår jeg. Lad mig. Du ved fra Amerika. Ja, han skulle jo være væk i halvt år, ikke? Netop. Han har været væk i 4 måneder, og vi har ikke flere penge. Jamen, vi fik jo en hel bunke, da han rejste. Nå, bunker, bunker. Ja, den er i hvert fald væk, bunken. Værsgo, lille Bent. Tak, min elskede. Hun er pragtfuld. Hvad får hun i kasse? Det ved jeg ikke. Alt de ordner sagfører, men vi skal bare sørge for maden og sådan noget. Hør, vil det sige, at I har ædt det hele op på 4 måneder? Nu skal vi håne sagnekøbet. Vil du låne os de 2.000 kroner, eller vil du ikke? Hør nu her, gamle ven. Vi har kendt hinanden lige fra vi var ganske små. Det har vi, gamle ven. Og vi har holdt sammen, fra vi begyndte at tale rent. Ja, Bent. Og så tror jeg virkelig, at jeg vil være så åndssvag at låne jer 2.000 kroner, selvom jeg havde. Ud! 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 Jeg kunne ved dig, jeg vil have min kaffe først. Nå. Den tager du! Åh, nu skal man have kop kaffe igen. Ja, halløj. Ja, er det 4584? Ja, jeg ringer angående de værelser, der er til leje. Ja, de taler med Mikkelsen. Jeg er ansat på Trifolium. Ser man det, så? Øjeblik. Det er en trifoliumsmand, der vil bo her. Han må jo være rigtig klog. Fuldkommen porøs. Ja, hallo. Ja, der bliver sagt, det kunne være vældig hyggeligt. Men nu ligger det altså sådan, at det ikke kan lade sig gøre. Det er tredje gang i dag. Er I hjemme klokken 10:30? Jamen, vi aftalte jo, at vi skulle prøve hjemme hos dig klokken 10:30. Jamen, vi må nok hellere være her. Hvorfor det? Jo, de old man har pludselig gjort vrøl over, at der spilles og sjunges i huset. Nå, har han fået nerver? Ja, flere bunter. Nå, jeg må videre. Klokken 10:30 her. Ja, ja. Vil du gå op og bede sagføreren om penge, eller skal jeg? Vi spiller plat og kroner, når vi kommer ned. Okay. Hvad siger du? Plat. Så siger jeg kronen. Plat. Hallo. Ja, det er det. Ja, mit navn er fru Nielsen. Nu skal de bare høre. Jeg har en annonce i med værelser. Og nu er der sket en trykfejl i avisen. Jeg har 4589, men der står 4584. Nå jamen, det kan jo nemt ske. Der er jo den 5-6 mennesker, der har ringet. Ja, det vil sige, at der er sådan en bolig. Men hvis I er sød og henvise til mit nummer, 4589. Spørg mig, om tager på en værelse. Hvorfor det? Spørg nu. Hvad koster det at lege et værelse? Nå ja, nej, det var bare almindelig nysgerrighed. Ja, det skal jeg. Farvel. 250 med pension. Og hvad så? Den er mægtig. Lad os se, hvor mange har vi ovenpå. Sig mig, har du tænkt dig, at vi skal have fremmede mennesker ind i huset? Ja, ja, bare en måneds tid, så kommer vi jo på højkant igen. Du siger noget. Vi kan da sagtens undvære et par værelser. Hvor mange har vi? Josef, for det første hernede. Ja, det kan du godt springe over. Vi vil ikke have dem væltende rundt i stuen. Nå. Lad os nu se, ovenpå er der dit og mit og fars og påklædningsværelse. Det er 4. Dem kan du selvfølgelig ikke være tale om. Så er der 1, 2, 3 gæsteværelser. Ja, det er 750 kroner. Det er ikke mad. Nej, og så er det jo ikke gevinst alt sammen. De skal jo have mad. Nå, ja. Mad. Nå, jeg er endelig kommet op af fjerne. Hold bøt og sæt dig ned, vi tænker. Nu har jeg det! Der er 2 senge inde i det store gæsteværelse. En af sengene inde i strygestuen, fars værelse, påklædningsværelse, det er 6. Jamen, den er jo fuldkommen hypokonter. Hør, Sima, skal vi ikke prøve? Vi vil lade værelser ud. Ja, jeg er ligeglad. Vi skal optræde i weekendhytten på lørdag 8 dage. Det er en kæmpe chance. Jamen, vi kan jo ikke leve af at optræde ved en amatøraften. Det er en glimrende idé at lade værelser ud. Det var mig. Ja, ja. Hør, Sima, jeg kan vel ikke lade et værelse? Hvad vil du med det? Hvad vil jeg med det? Bo der selvfølgelig. Ja! Jeg kunne godt tænke mig at vise Jørgensen senior, jeg udmærket godt kan klare mig uden ham. Nå, jamen så får du et værelse. Det er 250 kroner med pension. Jeg har jo ingen penge lige i øjeblikket, men jeg kan vel skylde. Skylde?